Jeg er rengøringskoordinator hos Esmark. Før jeg startede hos Esmark, var jeg 25 år i hotelbranchen som selvstændig. En typisk arbejdsdag for mig er, at jeg møder ind til morgenkaffe med kollegaerne, og så i gang med dagens opgaver, som kan være koordinering af rengøringsopgaver, godkende timer på rengøringsmedarbejdere og arrangere workshop for nye medarbejdere. Fællesskabet hos Esmark er meget stort. Alle vil hinanden. Vi er gode til at hjælpe hinanden. Vi er sammen til engagementer og glæder os hver gang, der er et fælles arrangement. Det at være en S-marker, det forpligter. Vi hjælper hinanden. Vi er passionerede med detaljerne. Vi udfører opgaverne og tager ansvar for, at de kommer i mål. Jeg går glad på arbejde hver dag. Jeg glæder mig til at se de skønne kollegaer og gå i gang med puslespillet, som koordineringen er. Det bedste ved at arbejde hos S-mark, det er, at der er gang i den, og at der er en konstant udvikling.